Hej, jeg hedder Nikolaj Brix, jeg er Focus Nordic ambassadør. Her står jeg med et virkelig lækkert stativ, et sådan high roller stativ med de vilde specs faktisk. Det kan gå over 4 meter i højden, det kan bære 40 kilo. På det her, der har jeg min Analux Evoque, som i hvert fald ikke vejer 40 kilo, og når man bare tænker på, at den kan bære mere, det er rimelig crazy. Alle deres stands, sådan de større stands, de kommer både med hjul og uden hjul. En anden ting, hvorfor det er det, man kalder en kombostand, er muligheden for at mounte lamper. Den her lampe, den bruger det, der hedder junior, så det går ned i den her del, den sidder fast på lampen og går ned i standen. Herover der har vi babydelen, som er en spigot, hvis vi lige drejer lidt her, som går ud på den her måde. Den kan faktisk også sættes op her bagved. Så der er flere muligheder for at mounte, og det er altså sindssygt godt bygget, bygget som en tank. Og et af dem, jeg bruger rigtig meget specielt til den her lampe.